What's up, guys? Mikkel her. Men lige, jeg skal lige få noget af stop song. Sådan. Okay, hvad så, guys? Mikkel her. I dag der skal vi prøve på at spille noget helt nyt på min kanal. Yeah. Og det hedder Gage Mod. Så det har virkelig, virkelig, virkelig glædet mig til at vise jer, jeg har. Det har jeg virkelig. Så jeg skal bare lige komme i gang. Jeg tager lige fordi min ting. Så er det bare lige der. Spam time! Okay, Krone, jeg er premium her på. Så er der noget specielt, jeg kan. Så kan jeg tage den her. Hold lige med, yes. Jeg skal lige have med. Skynd dig ud, skynd dig ud. Han er med mig, han er med mig. Så har jeg også 100 med armor lige frem. Så så har jeg selvfølgelig også lidt på mobil, og jeg får dem så meget løn og det hele. Ja, ja. Jeg kan være nogle flere jobs, som for eksempel taktikker for det. Men i dag har jeg tænkt mig, at vi bare skal være politibetjent. Så har jeg tænkt mig at lave nogle afsnit med Svart og alt det der. Men det kan være. Og her er alle jobs. Det viser selvfølgelig på YouTube-agenten. Man kan jo slappe ind. Jeg tænker bare lige flade, og så bare lige køre sådan en tur. Er klar? Ja. Det er ikke så langt tid om at køre mig. Ja. Jeg tænker lidt, allerførst skal vi prøve at finde en base inde i byen, hvor der står KOS. Quest, det betyder, at hvis man går derind, så må man dræbe en. Altså, det er ligesom bare, okay, K. Okay, der er der KOS. Nej, der står ikke en lukkeskin, så må jeg bare lige komme ind. Altså, lige her. Der er der KOS. Og så, hvis man så går derind, så kan det være, at man bliver træbt, hvis der er nogen. Eller, hvis der ikke er nogen, så kan man også vær heldig, og jeg kan blive ræbt. Jeg går lige over det på plads. Så jeg kan jeg se en tyr fra hello, døren var Pedro åben, så kom jeg ind. Det er nede i... Han er jail. Nede ved siden af, så tyr. Så, Lars, hvor er du henne? Jeg kan ikke se dig i jail. Og så... Du mister os ud af bilen! Nej, jeg er nødt til... Jeg er nødt til at give dig blod for kongens far. Nej, du skal ikke. Hallo, du skal ikke underrest, Lars. Det må du ikke. Hallo, du skal ikke underrest ham. Der bliver skudt med PD. Der bliver skudt med PD. Hallo, hvad laver du? Du skal ikke underrest ham. Hallo, du skal ikke underrest ham. Hvad laver du? Lars. Kan du godt glemme. Så er der fandme krig, da. Det der, jeg kunne have admin på det der, mand! Hvad ved du mig, du? Hvad ved du mig?! Drenge, hvis jeg dræber på mesteren, ikke også? Mokker dig, eller mokker dig? Jump! Sådan der, nu har jeg lige ham der, der har okay. Han skadet mig lige meget. Jeg har forstået. Så. Ved du hvad, guys? Ham lader vi bare slippe. Hvor bliver jeg skudt fra? Ja! Så jeg skal lige det her noget mere armor på nat. Stop, rimelig meget armor! Og så skal jeg også have lidt liv, som jeg så tager af det hele. Så nu skal jeg bare op og nakke det lort på mestermand! Du dræbte ham. Hvem er det, der skriver min dækken? Så tja, jeg skal bare lige komme op. Det er cancer. Det er også kæld. Jeg skal bare lige komme op og se det. Borgmester! Hvor blev det med for? Hallo? Styr bilen, borgmester! Borgmester kører 19. Styr bilen, borgmester! Borgmesteren kan simpelthen ikke høre noget, han kan ikke sige noget. Fang borgmesteren! Jeg vil... Borgmesteren kører 19. Vi skal have borgmesteren, fordi han kører for hurtigt. Ja, jeg skal også give ham min bøde, jeg skal. Borgmester, træk ind siden. Oh my god, jeg er bare helt for øvrigt. Vi skal have borgmesteren. Godt. Nej, jeg overgår det ikke. Hvorfor skal du sige af? Så må man nu ikke vente på det.
spil. Det skal der i hit. Fuck, ved hvad, guys. Hvem er? Ham lader jeg bare være. Jeg venter til, han kommer tilbage og siger. Jeg har måske et eller andet sted. Er der en, der kan hjælpe ham til at få den hjælp? Og han kommer byen for okay, guys. Nu skal lige holde nu er jeg jo på... Lige her. Sådan der. Du skal ikke slå mig ud af min bil, men nu skal jeg jo bare hen og... Du skal ikke slå mig ud af min bil. Jeg hjælper jo bare min kollega. Så flipper jeg dig. Det bliver sgu en sur bøde, det der. Nej, hov. Du skal betale bøden, så jeg skal være admin. Jeg er dårlig på den regel. Hov. Man kan sige, at vi alle sammen bryder regler. Du bruger faktisk kun reglerne. Ja, jeg kan dem bare bedre end dig. Det er nu værd, mand. Du skal ikke bare flygte. Ja. Du skal ikke tages. Du skal ikke bare ikke tages, mand. Så ja, guys. Hvem var det? Hvad sagde du? Holy crap! Der var det der. Sådan er det, gider ikke finde mig af. Så rører man ikke på mesteren, man gør ikke. Hvem vil have våbenlicens? Jeg er lige meldet dig, borgmester. Sådan, guys, så gør man det. Jeg kolder som altid, jeg gør. Guys. Ja, han blev også lige arresteret. Og jeg aner ikke, hvordan jeg skal få min bil op igen, men ja. Sådan her får man sin bil. Unstopped. Tada. Perfekt parkering også, hva? Okay. Ja, det, der var den der en lille smule drama, ikke? Jeg har fået gjort det. Jeg har fået dræbt borgmesteren. Et shot med et 80 sekund shot. Men det ser vi spille. Det er der blevet random west, du med. Random west? Jo. Hvem fanden er det, du skal? Det var random west. Sådan, Det gjorde han ikke. Han burde ikke at call admin, hvor jeg har skudt ham på det der. Jeg hvis han caller admin, så er det... Jamen, du må call admin. Ja, så skal jeg faktisk bare med admin scene og snakke. Men der er sket. Så træffer han til lidt vand. Og jeg så jo det hele. Ja, og jeg har jo det hele på video. Ja, så stopper man nu så. Du kan godt sige det nu. Mester, nu stopper du. Hvis jeg kan lade mig, så kan jeg sige, at jeg har det. Du skal ikke prøve at slå mig med den der. Så. Du skal ikke røre mig med den. Du skal ikke røre mig. Du skal ikke tro mig. Det ved jeg ikke. Okay. Peter, du bliver her. Lukas. Peter, jeg skulle døre. Lukas og execute that. I var op. Sådan. Ja, så der var der rimelig meget fremme med. Hvad sker der? Ja, drengen, stopper I. Nu stopper I. Jeg kan bare en nedkave. Ja. Så jeg hæber Black Spot. Stop så. Et med flag, jeg skyder. Stop. Jeg er ikke engang sikker på, at man kunne se, at jeg havde den. Nej, jeg ikke engang så mig. Jeg havde den, for jeg gik med ryggen sådan her. Vi skal prøve bare. Black Spot skal vinde. Black Spot skal vinde, og det gør han jo. Så guys, jeg tror, jeg snart vil komme af, men jeg må komme af, min video stopper af sig selv. Så tusind tak for det, at du så med til den tid, og husk at like og subscribe, og så slutter videoen. Hallo, hvordan er det nu, man laver den der, undskyld, hvis jeg rammer dig. Så har jeg sagt det. Husk nu, det skal smide et like ind i går. Hvordan er man laver den der slags bip bip? Google. Okay, ja, det vil jeg virkelig blive glad for, jeg vil. Så ja. Så skal vi bare vente på, at videoen slutter og spille lidt videre. Hi, what the fuck, Manny Man? Hvad laver du her? Jeg går rundt i biblioteket. Så jeg lader. Ja, okay.